Jeg hedder Randi, jeg er dansker og har valgt at tage mit Erasmus-ophold i Belgien, her på tolkeskolen i Mons, hvor jeg i starten valgte at tage herned, fordi der er en tolkeskole, hvor man kan både have oversættelse og tolkning, og de underviser i dansk, og på den måde havde jeg mulighed for både at forbedre mit franske, men også forbedre det faktisk at oversætte mellem mit modersmål og fransk. Jeg har mest haft undervisning sammen med belgierne, og det har virkelig været en fordel, fordi på den måde har jeg kunne lære mange faste udtryk, som man ikke lærer i skolen, og man kan ikke bare slå dem op i ordbogen, sådan nogle ordsprog og så videre. Så det har været meget interessant. Et en plus, comme je connais pas du tout la Belgique, j'avais la possibilité de visiter un peu les villes en Belgique et en prendre un peu de l'histoire de la Belgique, et c'était très intéressant. En même temps, j'ai eu la possibilité de rencontrer des autres Erasmus qui viennent un peu partout dans le monde, et ça a été une expérience très chouette aussi. Et j'ai bien aimé être ici en Belgique, et c'était fort bien.